Hej, mit navn er Mads Idebæk, og jeg sidder og spiller noget PDA 2 Demo, episode 16 af hvad man lige spiller. Nej, vi har lige optaget på Freakyville episode 16. Nå, det er slettet, vi brugte den var så kort. Nå ja. Så det er 16. Og ja, vi sidder og spiller sammen med Bim Bacon. Ja. Og vi er kun lige gået i gang. Det er på grund af, at jeg glemte at starte optagelsen. Vi er gået og klippe noget. Gerne noget, der er en dør, der bliver skudt op, og så bang, og chuhai, zigzag, og lort, og crap, og ja. Sådan en helt normal mandag. Det er noget fedt. I dag er det jo fredag, ikke også? Ja. Ja, og vi skal have pizza. Bære heldig. Jeg fik bare skinke. Wow. Få baksen ind, det gode sted. Eller nej, baby, jo, bare læg den der. Hop. Altså, der var også en fan, der spurgte. Hvorfor passer det ikke på baksene, mand? Hvad fuck sker der, fordi jeg spader? Der er en baks, der er blevet taget. Ja, den tager jeg. Den skal vi have. Kom så, baby, jeg beskytter. Wow, de skader rimelig meget. Jeg fik ham. Jeg tager baggen. Nej, jeg gør, jeg kan gå hurtigst, men lol, den er væk. Nej, den er der. Jeg har det. Skynd dig. Hvad fuck sker der også for de der spader? Så kan vi ikke finde ud af at holde en bag. De er level 5 og 1. Spasser. Kom op, Mads. Jeg er på vej. Wow, der er... Åh, jeg har sådan nogle sorte handsker på. Fuck, hvor fedt. Har du først lagt mærke til det nu, Bane? Der står bare en sindssygt lige her. Er det din? Ja. Jeg vil sige, at pikker den der, så er folk bange til, at du gør den lige fjerde. Ja. Hvem er det, der larmer sådan... Hjalte, vi optager. Hjalte, vi optager. Nå. Nå. Det går bare sådan... Rind, rind. Hvad optager I? PDA2 demo. Hvor lang tid tager den? Jeg ved ikke. Cirka 20 minutter. Hvor lang tid har I gjort det? 3 minutter. 3. Jeg kigger herover, om han kommer her. Har I set, mand? Jeg har lige taget solobriller på. Nej, det kan jeg ikke se. Jo, vent. Kommer den her? Ja. Men vent med at kaste. Nej, hvorfor pikker han lock der? Nej. Don't pick. Nå, vi ses, dreng. Jeg bliver nødt til at lock. Ja. Hej, hej. Gør. Vi har et bag. Jeg viste ham lige, hvor han skulle kaste den hen. Farvel. Hej. Se mit gevær frem. Han skrev, oh, it's here. Nope. Jeg tager dig. Ah! Hvorfor? Det var noget, der dine røv. Min mand, han buggede helt vildt. Han blev bare ved med sådan, heal nej. Der er en dernede. Jeg er lige... Okay, han gør det. Come on, B. Hvor er den? Vi skal ned og hjælpe escape caren. Okay, han døde. Fuck de der noobs, mand. Fuck, de aner ikke, hvor man spiller PDA 2. Jeg kigger, mand, så lige nu. Nej, når vi når til næste dag. Lol, der er blanks her. Fuck, der er mange. Jeg kigger, mand, så lige.
Ja. Det ene er underkøbet en 10. Ja. Skal vi vente på en helikopter, så tager det endnu længere tid. Kom. Jeg går den her op. Hvor? Oh. Der, ja, okay. Det er garanteret her, den kommer. Sikkert. Det er også, når man kommer her, så er den det et helt andet sted. Tror jeg. Jeg sætter en ammo bag. Helvede godt, det er der. B, gå dog væk, du er nede. Change, hjælp ham. Fuck, der er mange SWAT teams. Ja, der er rigtig mange. Derfor vi skulle have taget escapen, den var. Ja, men der var nogle noobs, der ikke kan finde noget af. Ja, og jeg elsker ham her, John Wick, på grund af de der handsker, han har. Jeg tjekker lige, om der er en af dem, der healer dig, og lad være med at stå der, for nu er vi. Nej, jeg troede lige, jeg havde et skud tilbage. Kigger ikke rigtigt på min ammo bar. Au. Au. Okay, vi skal tjekke os klar. Og Sami 32. Jeg tror, jeg gemte min sensorgun til nu. Yep. Ammo. Ammo. Der kommer en taser. Okay. Oh shit. Jeg vil være zombie. Der er en herovre, Mads. Undskyld. Kommer der ikke sådan en helikopter, der vil komme ud herfra? Fuck, men vi var stuck lige her. Shit, shield. Oj, shield. Jeg løber om bag ham. Få ham, tag ham. Hvor er han? Fik ham. Der. Au, jeg røg ned. Og jeg healer ikke. Hvorfor? Fordi jeg er pisseret ned, så dør jeg også. Så dør du helt? Ja. Yeah. Oh shit, what the fuck? Kommer der ikke sådan en helikopter, mand? Åh, der er et skjold, Mads. Der er skjold. Hvor? Ja. Men han kommer ikke her ved chopperen. Kom. Løb. Seriøst, kommer han derovre? Ja. Jeg skulle have blevet ind i huset, hvor det er midtpunktet af det hele. Ja. Og jeg elsker, på grund af, at jeg har opgraderet mit stamina, så jeg kan bare løbe fucking langt. Fuck, mand. Jeg tror, han var klar med mig. Og vi gider ikke heal ham der. Åh, det gider jo blivet. Jeg ryger altså ned. Jeg tror så jeg dør helt. Okay, vi er lige ved at være igennem. Sådan der. Så er sensorgunnen også aktiveret. Au. Åh, det går ikke så at se på min skærm, så skal vi se på en skrå skærm. Åh, jeg synes, dårligt tidspunkt. Kom nu herop, mand. Kick dem. Ja, kick player, den. Yes, og kick player, den, og den. Det var fandme ikke at se andet. Ja, bare noobs. Jeg nåede skud lige før. Kom så videre, B. Okay. Næste dag. Yep. Skal jeg til shotgun? Det ved jeg ikke. Hvad synes du, rifle eller shotgun? Shotgun skader meget mere.
Jeg er lige glad. Den skader 40 mere. Jeg er lige glad. Jeg bruger bare min rifle. Eller hvad tager jeg ikke ud lige nu? Hvad skal jeg tage? Ammo eller doktor? Nej. Nå, det er lige meget. Jeg har købt den der ekstra ammo og ekstra doktor. Okay, Vækken. Okay, ja, jeg vil ikke. Jeg vil håbe, der er nogen, der faktisk kan finde noget at spille, det kan tjernes. Okay, jeg løber bare ned med min rifle, og så plukker jeg lidt efter dem. Okay. Godt fuck af. Giv os vores coke. Det er Banes, ikke også? Lad det være. Gør du ind og signalere? Nej. Jeg skal nok tage dem, fordi jeg kan kaste langt. Okay. Hvordan signalerer man? Du går ind og slukker for strømmen og tænder det. Eller går ind og tænder det. Det er inde, hvor den er. Wow, der er mange cops nu. Wow, dårlig tidspunkt, Cass. Den joinede på. Det var lige da jeg havde trykket G. Og ja, der var også vist en af vores fans, der skrev i... eller en af vores subscribers, der skrev i... at vi skulle vise en hack med PT2-demo, så det gør vi måske. Jeg skal også lige indstille det, hvis nu det er andre indstillinger og sådan noget, når det er. Hvis jeg sådan skal bruge nogle andre FPS og sådan noget. Så, ja. Du har ikke brug for armor! Du mangler 6 skud, fed svin! Så det er godt, at han kun tager 6 skud fra den? Det er ligesom, hvis hov for sand, der løb en civil inden foran. Det er ligesom hvis han blev ramt af en er lige blevet ramt i foden. Ja, og så går man hen og tager et first aid kit. Og så går man hen og tager doktor væk, det er også der dumt. Ja. Skal også gå ud og beskytte doksene, sådan, så der ikke er helt vildt meget politi derude, når vi skal rykke frem til en. Hvilken dok skal... Det ved jeg ikke. Det er derfor, jeg siger doksene. Jeg sætter en sensor her med dok 9. Okay. Det er også der, hvor, hvor han plejer mest at komme. Ja, og så er det dok 8. Oh, ja. Dejligt, hvis man kunne købe den, så man kunne bestemme, hvilken dok han skulle komme med. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan. Hvad er I hygger nok op på det der skib og dør? Jeg er så god til at få headshots med den her revolver. Det er helt vildt. Jeg elsker at skyde med revolveren. Det er mere godt. Ja, den er simpelthen så dejlig. Jeg skal bare skyde med fødderne nogle gange siden. Det er sjovt bare at skyde på med fødderne, fordi så går det fedt med åh, når det kommer op bare skyde igen. Ja. Nu må man bare lige plukke med fødderne og så hovedet. Det vil jeg prøve på den næste, jeg med. Nu går jeg hele tiden på folk. Så de skal også kun have 2 skud, hvis man rammer i foden, og så kommer. Så 2 skud i alt. Nej, jeg kan ikke få det. Ammo, der er lige der. Jeg kunne lige hen og se til min sensor, der kan ja. Okay, den er gået tør på skud. Okay, den så en, der løb det herud. Nope. Gjorde han så ikke alligevel. Det er fucking godt, når de kommer hen for en knife ind, så bare lige skyde med en gang, så dør det. Var det ikke Doc 7, han sagde? Jeg hørte det ikke. Jeg tror, det var 7. Rykte han til 7. Hvis vi lige kan finde den. Det der, det er Doc 8, det herovre.
Nej, det der kni, det herovre, ja, det er den her. Det er også her, jeg sagde. Ja. Nej, 8 kommer han på. Han kommer på 8. Okay. To, tre, og jeg kaster den sidste. Sådan der. Okay, så har vi de fire sidste. Bare simpelthen til dog 7. Eller kommer han ved dog 8 igen? Han kommer ved dog 8 igen. Okay, godt. Så bare have dem her. Nå, en han skudt sådan med sin pistol, sådan, så der bare kom sådan nogle små skudhuller i den der rude. Så kommer jeg bare skudt to skud med revolveren, så hele ruden bare smadrer. Jeg smider den back. Hvis du rører ned og dør, så skal vi hente den. Det er en fuck sted, du har taget her. Jeg synes, det eneste, jeg synes, det var bedre, det var Maxine, der var en større med revolveren. Det er jo en seksløber. Ja, det kan være lidt større. Kig efter den her, og så kan jeg se, om man kan faktisk få noget, der er større. Lol! Han buggede ham der, han løb hen til mig, og så da du kom, så vendte han sig om. Nej, vi gør det ikke. Shield. Skyd ham, B! Jeg vender ham om! Du skal skyde ham, men du skal ikke bare brune af, jeg løber om bag dem, sådan, så de vender sig hen mod dig. Jamen, jeg troede ikke, du var det samme sted som mig. Vil det så sige shield? Hvorfor er der en, der har lagt en bag lige her? Det er en... Nej, hallo, hvorfor smider du bagsene? Kom herover! Hvad fuck laver han? Han kaster bagsene i bagen derovre. Der kommer skjold, Mads. Hvor henne? Herover, hvor vi var før. Ja. Jeg fik ham. Og lige så min liv var. Jeg havde fuldt liv, da jeg løb ud. Smid backsene på, og så kan vi escape. Ja. Uden at ramme ved siden af. Det er ikke mig, der kaster. Okay, så skipper vi. Bop. Så er det 17 minutters video, tror jeg. Ja. Og B, hvor, prøv hvis du går ind, eller det kan jeg for det lige sige. Jeg dræbte 37. Jeg havde den højeste. Jeg dræbte allerflest politimænd. Så, videre. Man kan faktisk også, hvis man har hack, så kan man faktisk farme bank heist for at få kort. Jeg håber, jeg får noget våben. Please. Nej, hvad fanden skal jeg bruge de penge til? Jeg har 4 billioner næsten. Åh, maske. Videre. Jeg tjekker lige det der med revolveren. Nej. Kan du ikke. Nå. Men vi vil sige tak, fordi I som endte den episode af Payday 2 Demo, hvad man den spiller. Og det var episode 16. Mhm. Så vi ses i næste episode. Hej hej.